Hej alle sammen og velkommen til den her video. Hvis jeg har lidt vådt hår, så er det fordi jeg lige har været i bad. I dag så skal jeg interviewe Malle, det vil sige at jeg skal stille Malle nogle spørgsmål igen. Det var rigtig sjovt sidste gang, og det synes Malle også. Jeg tænker at vi tager nogle spørgsmål i dag, når Malle endelig er kommet hjem til os. Hun har jo været på sommerferie hos Nadja i nogle dage, og Sofia er stadig ude hos Nadja. Men vi skal ud og hente Sofia hjem i morgen. Men Thomas er ved at bage æblekage. Og alt det kan I se mere til på hyggehjørnet, fordi jeg har faktisk lavet en video til jer, der ligger over på YouTube, Sanneville Family, Sannes hyggehjørne. Så der er masser af underholdning til jer i dag. Men nu starter jeg lige med at spørge Malle om nogle ting, som jeg har skrevet ned. Og jeg har lavet varm kakao til Malle imens. Og kaffe latte til Sandra. Malle, ja, du har også lige været bad faktisk. Nå. Jeg har været en barn og bliver forkælet. Er det thumbs up? Nå, herre Rasmus, nu er det jo altså mig, der stiller spørgsmål. Nej, undskyld. Ej, du må godt være med. Malle, jeg har skrevet en lille seddel den her gang, for bedre at kunne huske det, og du må altså gerne sidde og nyde din kakao mens. Og vi skal jo egentlig også nudler og laks. Undskyld, jeg lige snakker noget helt andet. Jeg ved bare ikke, om jeg skal spise nudler og laks inden æblekagen. Nej, efter. Efter. Æblekagen. Efter æblekagen. Ja. Okay, jamen, ja. Så kan vi det. Okay, okay. Vi laver lidt rundt på tingene i dag. Ja, det er ferie, vi har sommerferie. Som pigerne har sommerferie, så lang tid Thomas og jeg også sommerferie, så det er jo bare luksus og lækkert. Nå, nu kan vi ikke tale og sprede længere, Malle. Er du parat? Du må godt sætte dig lidt tilbage og kigge den her vej, hvis du sidder med hovedet op og puden, hvis du vil det. Eller det vil du måske ikke. Drej dig bare lidt mod mig, ikke? Sådan der, Malle. Ja. Hvad ser du på YouTube, Malle? Ikke noget. Ser du ikke noget på YouTube? Nej. Nej, du har ikke noget, du ser. Jeg har jo ikke engang ser, at det er Family Gaming. Nej. Ej, what the? What the? Malle, er der slet ikke noget, du går og ser på YouTube? Nej. Nej, men det er jo et ærligt svar for Malle. Så jeg skriver Malle. Nej, det er ikke rigtigt, Malle. Nogle gange ser du noget engelsk gaming, tror jeg. Og du ser også, du ser også nogle tegneserier og sådan noget, ikke? Ja, en gang imellem måske, ja. Det er fair nok. Malle, hun nok. Mener ikke lige, hun ser så meget YouTube. Har du mange veninder, har jeg skrevet? Det kunne godt være nogle følger derude, der var interesseret i at vide det. Hvad, Malle? Jeg tæller lige. Ja, så du tæller bare, skat. Norm, det er et meget relevant spørgsmål. Det er det der. Og du har styr på æblekagen imens? Ja, den er skød om 10 minutter. Ja. Du har 4 veninder. Mm. Hvad betegner du som en god veninde, Malle? Jeg tænker lige. Ja, ja. Det var helt i orden. Okay. Vi kan da tage en tjok kaffe, mens du tænker. Ja, jeg tager da lige en tjok, tror jeg. Hvorfor er det så bare så stille. Det ved jeg ikke, det er fordi vi venter på, at du svarer, Malle. Er det fordi far sidder herinde i dag, det er lidt sværere? For jeg synes, det gik rigtig godt sidste gang, jeg stillede dig spørgsmål. Det er bare, så når man sådan nogle øjne. Ej, jeg gør det overhovedet ikke. Nej, Thomas, jeg beklager. Du er nødt til at gå til din æblekage. Okay, jeg går til min æblekage. Det her, det er tøsesnak, du. Ja, undskyld. Ja, du ødelægger stemningen. Det var bare for sjov. Nå. Malle, du har 4 veninder. Synes du, det er mange veninder, eller synes du, det er meget tilpas? Altså, vi har sådan en kæmpe stor, vennegruppe, men jeg føler ikke rigtig, at jeg snakker med alle i den vennegruppe. Nej. Og det er heller ikke alle, jeg synes, jeg er venner med, selvom vi snakker nogle gange sammen. Okay. Men du har 4, du er tæt med i hvert fald. Ja. Synes du, det er rart? Ja. Er det godt med nogle gode veninder? Ja. Ja. Også hellere få veninder, og så er der gode veninder, og have en masse, så er man ikke nogen, man er rigtig tæt med, ikke? Mm. Så har jeg skrevet, hvad er din yndlingsmad? Det tror jeg aldrig rigtigt, vi har spurgt dig om. Jeg kan godt lide sushi, og så kan jeg også godt lide nudler, og så kan jeg godt lide pizza. Det er rigtigt.
Malle spørger tit, om vi ikke skal bestille sushi. Nå, Malle, der kommer flere spørgsmål. Hvad er din yndlingskage? For der er lidt i tvivl, hvor du vil svare. Altså, der er mange kager. Ja, der er mange kager, Malle. Jeg kan godt lide jordbærkage. Ja. Jeg kan også godt lide gulerodskage. Ja, det er også lækkert. Og jeg kan også godt lide... Ja, jeg kan også lide chokolade. Okay. Jeg kan lide alle kager. Især den, der kommer ind nu. Ja, så vil jeg heller ikke med den, fordi sådan, nogle gange så synes jeg, at det smager lidt magt, ligesom hvis man ikke har flødeskum til. Når æblekagen far laver? Ja, det er godt lide. Vi har creme fraise til. Oh. Det smager også godt, ikke? Ja, mærkeligt, fordi jeg... Men hvad, du skal kun sige en kage. Hvad vil du så sige, der er din yndlingskage? Jeg synes faktisk, at jeg er så fyldt med jordbærkage mere. Nej. Og jeg faktisk godt lide gulerodskage. Så det er nummer et. Og du må gerne tale lidt højere, hvis du kan, Malle. Og hvad var din yndlingsmad, aftensmad? Det har jeg sagt tre. Ja, du har kun sige en. Sushi. Sushi, ja. Nå, så spørger jeg dig, om du er fan af nogen. Er der nogen lige nu, du er fan af? Det kan jo godt ændre sig hele tiden. Er det stadigvæk BTS? Ja, jeg er fan af mange. Ja. Hvem er du allermest fan af? Du skulle da godt. Er det BTS? Ja. Ja. Men jeg vidste ikke, om de stadigvæk holdt sammen. Jamen, altså... det var fordi, der var nogen, der havde skrevet ud, at de gik fra hinanden, men så 6 timer senere, så sagde de, at det var bare en misforståelse, fordi at de bare fokuserede mere på at være solo. Så de gik sådan lidt fra hinanden. Men er de sammen igen nu så? Eller har de bare lige været solo lidt hver for sig? Ja, solo. Okay. Hvad laver du, når du er hos din storsøster Nadia? I var også slet til at få hjem ud fra Nadia. Sofia er stadigvæk ikke kommet hjem. Hvad laver I ude hos Nadia? Nu er mor nysgerrig. Mig og Holly, vi spiller, men det er mest pigerne, der er sammen. Altså, er Sofia og Holly? Ja. Ja. Hvad laver du så? Ved du hvad, Marte? Jeg synes, der er faktisk virkelig et tænder, som Sofia bliver sur over. Hun bliver sur over, at det endelig er min tur til at lege sammen med Holly. Oh. Og så når mig har endelig fået lov til at lege alene, så skal hun blive sur. Men det er altid dem, der leger sammen. Jeg synes også, de har ødelagt to af mine fødselsdage, på grund af, at de holdt sammen, og jeg føler mig udenfor. Malte er ked af. Men det er altid svært at lege tre. Må du være, jeg havde en søster, kun var 1 år ældre end mig. Og nogle gange, vi havde også været som veninder, men nogle gange havde vi nogen på vejen, vi skulle finde ud af at dele sig, og det var bare rigtig svært. Altså tit var det faktisk min storsøster, der følte sig holdt udenfor, tror jeg. Jeg var lidt bedre til at kapre dem. Nå, Malle, næste spørgsmål. Hvad er dit yndlingstøj? Har du bestemt mærke, eller en bestemt stil, du vil beskrive? Eller en bestemt yndlingsfarve på tøj? Nej. Jeg går bare, hvad jeg har. Eller... Går du mest i kjoler, eller lange bukser, eller? Altså, hvis det sådan er virkelig varmt, og jeg næsten ikke har noget at tage på, så tager... Jeg har nogle gange bare en kjole på, og så bare sådan en sommerkjole med, jeg går ikke særlig tit rundt i dem. Nej. Ja, jeg har ikke rigtig noget specielt. Jeg går bare rundt det, jeg har. Ja. Og det, jeg kan lide at have på, fordi jeg har faktisk meget tøj. Men vi er lige gang med at sortere det. Fordi jeg har faktisk meget tøj, som jeg ikke bruger, og noget, jeg kan lide. Ja, det er rigtigt. Jeg har sorteret noget, mens du er snart, ja, ikke? Så du bare har kun det, du bruger. Og så skriver man, hvad er dit yndlingsspil? Det må godt være et fysisk spil, altså et brætspil. Men det må også godt være noget fra computeren. Altså faktisk, lige nu. Jeg spiller kun nogle gange Roblox. Og så, ja. Jeg ved godt, det er sådan, man ikke rigtig spiller det mere, men... Mig og Holly, når vi sådan sammen, så spiller vi nogle gange tukkerbukker, fordi vi synes, det er sjovt. Ej, det lyder sjovt. Du kan bygge dit eget hus og have en baby. Og... Altså, kan man besøge andre i deres hus? Altså, når man kan spille to på én iPad, eller hvad man spiller på. Ja. Man kan styre sin egen figur. Altså, man kan styre figurerne sådan begge to.
Okay. Det lyder også. Ja, og så selvfølgelig er Sims. Spiller mange spil. Ja, det ved jeg. Det kan du rigtig godt lide. Ja. Så skriv, hvilken yndlingsbog har du? Jeg har ikke nogen. Du læser faktisk ikke nogen bøger, vel Malle? Ja. Altså, jeg ved ikke, hvordan Malle kan være så dygtig i skolen. Jeg ser han aldrig om en bog. Men din lærer siger, at du er simpelthen så dygtig, Malle. Jeg ved ikke, hvordan du kan have så nemt med tingene, men det er jo dejligt, Malle. Så du åbner ikke rigtig en bog hjemme, Malle? Nej, det er der faktisk ikke nogen klasse, der gør. Det tror jeg altså, din lærer bliver ked af, hvis hun ser video. Nå, men sådan er det jo. Men i hvert fald, så... men det kunne egentlig godt være, at du skulle begynde at læse lidt mere en bog, Malle. Det er super hyggeligt. Okay, du behøver ikke simpelthen drikke øjne. Vi går videre til næste spørgsmål. Hvad er din yndlingsdrikkelse? Mælk, vand, Cola Zero, Slush Ice, japansk sodavand. Jeg skal lige selv tænke. Okay. Jeg kan faktisk godt, altså sådan, jeg kan godt lide sådan iskaffe, hvis jeg drikker iskaffe, så er det faktisk mest om morgenen. Ja. Og så kan jeg også godt lide Cola Zero. Jeg kunne sige jo. Ja. Og så kan jeg også godt lide bare vand. Og japanske sodavand. Ja. Ja. Men du tager bare en tår af din varme kakao, mens jeg lige finder ud af det næste spørgsmål. Vi har også en maskine, der er varm kakao. Ja, den er stadig varm. Jeg har to spørgsmål tilbage. Hvad er din yndlingsårstid? Forår. Hvorfor forår, Malle? Fordi... Jeg slog lige en bøv sådan med sig. Jeg tror, jeg sætter lyd på, så lyder som om, du laver en mega bøv. Nej, nej. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan godt lide forår på grund af, at... fordi det er min fødselsdag der, og det er sådan... Det er stadig varmt, men det er også sådan stadig lidt koldt. Sådan, når man er vejret og gør det, så er også min fødselsdag, og så... Jeg kan bare godt lide årstiden, og du skal ikke stille så mange spørgsmål. Sidste spørgsmål, og det er, hvilken tradition kan du bedst lide? Du ved, jul, nytår, påske. Jeg ved godt, hvad en tradition er, mor. Ja. Jeg kan godt lide jul. Og ved du hvad, det kan din mor også. Stå til mig, så var der nisser alle vejen. Det var simpelthen dagens spørgsmål til Malle, og... det klarer du jo meget godt, Malle, at svare på de der spørgsmål. Malle, hun synes faktisk selv, det var rigtig sjovt sidste gang, så derfor blev vi enige om at lave sådan en igen i dag. Jeg slutter ikke helt videoen af nu, I skal altså lige se vores æblekage, inden jeg slutter videoen af. Så vi venter lige på, at Thomas kommer ind med æblekagerne. Jeg tror faktisk, han laver to, så hold det op. Og så tror jeg også, vi skal se videre på vores bachelor, ikke Malle? Det er rigtig hyggeligt at bare hygge, og jeg glæder mig nu også til, at Sofia kommer hjem i morgen. Men se mad stadigvæk. Nu er du æblekagen færdig. Sådan færdig. Og jeg tror, at vi skulle aftensmad først, men det skulle vi ikke. Og Fluffy vil være med. Vi skyder det hele, tror jeg. Så, det er lige meget jo. Ja. Vi har ferie, vi skal hygge os. Ja, ja. Nå, Thomas, har du noget, du vil sige, inden vi slutter videoen af? Jeg har siddet og redigeret. Ja. Så nu er del 2 af Speeddraw i virkeligheden. Den er klar til i morgen. Så den kommer i morgen klokken 8. Ej. Så skynd jer over at abonnere. Så får I besked, når videoen den kommer ud. Yeah. Ja. Morgen tidlig. Det lyder godt, og nu vil vi hygge og se bachelor og spise kage. Tak fordi I så med. Hej hej. Hej hej.